Hej med jer. Nu skal vi forbinde vores CatCat Smart Feeder til vores smartphone. Det er jo altså både iPhone og Android-telefoner. Vi sørger for at have downloadet den her Tuya-app. Det er en af de største smart home apps, som findes, som forbinder forskellige smart enheder. Det kan være pærer, lamper, kameraer, sikkerhedssystemer, ringeklokker, whatever. Der er alle mulige smart home produkter, inklusiv en smart feeder. Det vil altså sige, at du downloader appen. Vi sørger for at oprette en gratis konto derinde, og når vi har den, så har vi ligesom oprettet et sted, hvor vi kan tilføje vores produkter til, og så kan styre dem fra. Når vi skal starte den her proces, så starter vi med at have vores samlede CatCat Smart Feeder Pro her. Den samlede vi i video nummer 1. Nu skal vi sætte strøm til. Så begynder den nemlig at starte op imens. Jeg har en lille forlængerledning her. Man hører en lille lyd. Og nu begynder den her Smart Feeder simpelthen at starte op. Måske er det til at se her på kameraet. Der er noget plastik foran, for jeg har valgt ikke at pille det af. Men der er en lille blå lampe her. Det er faktisk også der, hvor kameraet sidder. Men den her blå lampe indikerer, at nu er den altså ved at starte op. Den her blå lampe, den skal gerne skifte over til at blive en rød, blinkende eller pulserende lampe. Det gør den der. Så det vil sige, når du sætter strøm til, så vil den jo lige være blå i lidt tid, men så siger den her lyd, og er nu gået over i paringstilstand, hvis man kan sige det, altså forbindelsestilstand. Og det vil sige, at nu tager vi vores smartphone-app og går ind i Tuya, og så fortsætter vi der. Nu er vi inde i Tuya-appen, og det her er på en iPhone, men det skulle meget gerne ligne noget eller det samme på en Android-telefon. Det du gør, det er, at du trykker på Sign Up. Herinde vælger du dit land og e-mail, og så får du en verificeringskode, hvor du kan oprette dig som en bruger derinde. Det er fuldstændig gratis. Så kan du gå ud og tilbage. Du kan enten følge den instruktion, der kommer på e-mailen, eller du kan bare trykke login her på startskærmen og logge ind med din nye bruger. Nu er vi inde, og som I kan se, så har jeg allerede installeret en Pjevs-automat, en Felix-automat, altså det er vores katte, og så har jeg også en vandfontæne, vi har her i huset. Men ved dig, hvis det er første gang du bruger den, så vil det være helt tomt. Men vi skal op i højre hjørne op til det her plus og trykker Add Device, altså vi vil tilføje en enhed. Så vil den søge, og ret hurtigt vil den faktisk finde den her Smart Pet Feeder. Og det er jo netop den, du er ved at installere. Når du trykker på den, kommer du ind, hvor du skal angive dit Wi-Fi-netværk og dit password. Her vælger du dit Wi-Fi, du indtaster dit password, og så trykker du Next ned i bunden. Så vil den gå i gang med at connecte din enhed til Wi-Fi. Og du hørte måske en lille ding-dong-lyd, og det er simpelthen fra vores Smart Feeder Pro, som fortæller, der er forbindelse. Nu er den ved at installere og sætte det hele op, og lige om lidt har du allerede installeret din nye CatCat Smart Feeder Pro. Du vil også se på din enhed, at den gik over til at blinke grønt, og efter lidt tid, så bliver den bare konstant grøn på din Smart Feeder Pro. Det betyder, at den nu er færdig, og den er tilføjet. Du kan vælge at trykke på blyanten ude til højre for at kalde den et navn, ligesom vi har kaldt den Felix og Pjevs.
Nu trykker jeg bare Done. Og vi er nu inde her, og I kan se min arm. Jeg prøver lige at vinke herover. Det her, det er menuen for det hele. I kan trykke på den lille pil i højre hjørne for at udvide menuen. Og herinde i bunden har vi blandt andet noget af det vigtigste, som er feed. Og inde i feed, der sætter man portioner op. Man kan inde i schedule angive, hvornår skal der gives mad, osv. osv. Inde i record kan du følge, hvornår der er givet mad, hvor mange gange er der givet mad, og simpelthen holde øje med, at der er givet mad. Feeding audio er lyden, som du ønsker, der eventuelt bliver afspillet, når der fodres. Man klikker på den en gang, så optager den i op til 10 sekunder, og så den lyd, du har optaget, vil altså blive afspillet, når du fodrer. Det kunne være, at du kalder på din kat, det kunne være, at du siger, nu er der mad, eller noget i den stil. Mange af de her funktioner her vil jeg gå igennem i video nummer 3, men jeg kan glæde dig med, at du nu har forbundet din CatCat Smart Feeder Pro til dit Wi-Fi, og du kan altså stille den, hvor du vil i dit hjem. Bare sørg for, at der er en god forbindelse til din Wi-Fi, så der altså er stærk forbindelse. Så kan du begynde at sætte tidspunkter og antal portioner op, som du ønsker. Skulle der være problemer, så står der nogle ekstra ting i vores manual, som medfølger. Det kan være noget med Wi-Fi, det kan være noget med rækkefølgen, men følger du den her videoguide, så burde tingene køre lige så snilt. Jeg vil bare ønske dig en rigtig god dag, og tillykke med din nye Smart Feeder.